action. Og godmorgen og velkommen. Velkommen til Morgen på TV. Så starter vi simpelthen dag igen her. Det er blevet lørdag den lørdag 11. juli klokken kom 7:45. Så det var godt nok lidt tidligt. Lad os få slukke vækkeuret fra her. Som ringer om næsten en time. Men vejret er slået om. Det er rigtig dejligt. Yes, jeg vågnede klokken 3 i nat, fordi mit udluftningsvindue det klaprede højt. Jeg tror, det blæste meget nat. Det blæser stadigvæk, men vejret er slået om. Det er ikke sådan gråt og trist, så det er rigtig rart. Så ikke ligesom at bo i en kælder. Jeg har ligesom boet i et kælderværelse de sidste uge over nu. Yes, men jeg bare går i gang med at spille Farming Simulator lidt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Det jeg har en rigtig lang dag. Det er lørdag her. Klokken 7:45 om morgenen. Jeg har ikke rigtig nogen penge, og det er sommer. Og det er bare lidt svagt lige der. Yes, jeg kunne sagtens finde på noget at lave. Det kunne jeg godt. Hvis man havde en bil, kunne man køre op til Nordsjælland og gå en tur langs Tisseville. Kan man køre derop på lidt over en halv time. Man kan også køre til Hornbæk eller Gilleleje eller til Hundested, køre den derop nordpå. Jeg skal gå på det. Men har man ikke en bil, så er det altså et heldagsprojekt. Bare for at komme herop. Nord for København op til Nordsjælland og være deroppe et par timer og drikke en kop kaffe. Kom hjem igen, det er jo så det er et heldagsprojekt. Så der er altså giver nogle flere muligheder, når man har en bil. Det kan man, men jeg har faktisk også cyklet deroppe et sommer, da jeg boede i Vedbæk. Der cyklede jeg op til Tisseville, der er altså langt, det er i hvert fald et heldagsprojekt. Cyklede jeg op til den der store parkeringsplads. Op i Tisseville. Yes. Men jeg skulle have gået i gang med cykeltræning, det skulle jeg. Det kom jeg så ikke. Nej, der er også det der... Det er heroppe Tisseville, et eller andet sted, der Tisseville Hegn ligger heroppe. Og Hornbæk Gilleleje og sådan nogle ting. Og der er også Frederiksværk og sådan nogle ting. Yes. Det er jo dejligt vejr, det kunne man jo også, så man selvfølgelig kunne man også, det blæser nok i dag, så kunne man jo sidde lidt på stranden. Man behøver jo ikke at gå i vandet også, men der kan man have sådan nogle lange cykelshorts indenunder, de kan altså også bruges til badebukser. Sådan nogle lange cykelshorts kan man have indenunder, nogle cowboybukser. Den kan man godt hoppe i vandet i, de er. Der er godt nok sådan noget skum indenunder, men de er lavet til at blive gennemsved og våd. Yes, jeg vil bare gå i gang med at spille Farming Simulator. Jeg er ved at så kartofler, og hvis jeg spiller lang tid nok, så skal jeg høste, når jeg har sået noget hvede på den anden kæmpe mark. Yes, det her, jeg har ikke spillet det der Farming Simulator sådan overdrevet meget, så... Jeg har spillet, men jeg har aldrig sådan gået all in i det, der har fået en rigtig god, lækker majstærske og sådan ting. For det er altså det er rigtig flere hundrede timer, man skal bruge på det, så... Jeg har ikke haft tålmodighed på, for det er det samme, det er op, samme det om og om igen. Man skal gøre det nok det samme ting. Man skal pløje, kultivere sin mark, så skal man tilså sin mark og give det gødning og kalk, og så skal man vente på, at det gror op, så skal man høste, og så skal man, når man har gjort det, så skal man så starte forfra igen. Så kan man selvfølgelig vælge mellem nogle andre afgrøder. Nu er jeg ved at lave kartofler. Der er selvfølgelig også andre afgrøder, der er bomuld og solsikker og sådan nogle ting. Og sukkerrør og sådan noget, det kan jeg ikke lige nu. Og de koster 500.000 kroner, man skal have maskiner til det. Som jeg er bare for at lave en 500.000, det vil tage, jeg ved ikke, flere hundrede timer. Yes, men jeg vil, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg kan ikke starte nu med klokken 8 om morgenen med at se Netflix mærkelig gyserfilm og zombiefilm fra klokken 10.08 om morgenen til 8 aften. Det venter jeg lidt med at give. Ha' en god dag også. Yes. Cool.